har gjort den her færdig nu, den her lille finfolder, eller ikke finfolder, sådan en, hvad hedder det, folie. Der er sådan en folde, en hvor jeg har nogle tags i, som gavemærker til, til jul. Så den er sådan julerelateret. Og der har jeg brugt en stor kuvert, og den har jeg foldet rundt sådan i tre fold. Og det papir, jeg har brugt her med prikkerne her på, det er fra Victoria Design. Og det her Shabby Dotted Paper fra Victoria Designs, 1643. Her er det. Hvis man vil have det, jeg synes det er fint. Jeg kan godt lide det sådan her lidt, sådan lidt guld. Ikke for, og så det, som jeg så har, som er farverigt, det er klokker og sådan noget. Så har jeg indeni, der har jeg også, der er nogle, sådan nogle billeder af, eller nogle tags, som også er fri fra Wings of Whimsy, Fisher Girls Christmas Tags er i. Men her, der har jeg, jo, så lugtøjet her, det er sat i med elastik, så, og så har jeg sat den sådan her, så man kan åbne den. Og udenpå er det serviet, der er decoupage her, og så har jeg det her også serviet, klokker, altså serviet med klokker på, også, som jeg har klippet ud, og så sat på her, og så har den fået lidt tartgel, sådan at de bliver lidt blanke. Og jeg har malet med guld hele vejen rundt, og så har jeg lige sådan en lille kant stof her, fordi at papiret ikke nåede helt ud til kanten. Så er sådan en lille sløjfe her med hvad hedder det, sådan en julesløjfe. Så folder jeg den ud sådan her i tre. Sådan. Og sådan. Og så herinde, der har jeg lavet sådan en masterboard, som, hvor jeg har lavet tags ud af, og det er så også et decoupage med serviet med sådan en julestjerne på. Og så kan man skrive bag på den. Og papir, du inde under her, det er også på det der, hvad her er det, fra Victoria Design. Det har jeg simpelthen lagt som baggrund ind. Så er der lagt lidt blonde her, og så er der også et tag her. Hvor skal vi se? Jo. Nej, det her, det er tag. Det her, det er tagget, men man kunne sætte noget ned her. Det er jo det. Sådan der. Der kan man sætte lidt ned. Her, den her, den er jeg bare syet på her. Og lave som et tag, en lomme. Det her, det er lommen. Det her, det er også sådan en lille gavemærke. Man kan sætte enten et ind her, eller her. Og de der, det er dem fra hvad her er det, den her Wings of Whimsy. Jeg synes, de er så søge, og der er sådan, sætter ved at sætte misteltæen op. En lille tag der. Og så er der den side her. Der er også, det her, det har jeg lavet med krakeleringslak, og det ligner sådan noget sne frost. Så er der et lille kort her, som jeg har lavet decoupage med serviet. Uden på det der masterboard, jeg har lavet også. Og så kan man skrive herinde i til- og frakort. Og det er stadigvæk de her tags her. Og så er der lavet en lille lomme her. Og så er der sådan en rundet her. Rundt gavemærke. Se den her, og der er også et her gavemærke. Og herover, der er også sådan lavet flere lommer her. Der er tre lommer her, og så er der sådan en lille bog her, eller sådan en lille en her, man kan skrive et eller andet lille julehilsen i, og så også bruge som hvad her er det, gavemærke. Så der er der. Jeg vil tage den ud der. Så kommer det her tag. Det er også de her tags, som jeg så har lavet, sådan ligesom en dobbelt tag her. Det her, det er også det, jeg har lavet som masterboard med serviet, med sådan en stor, hvad her er det, julestjerne på. Og så er det sådan her med noget vandfarve, eller noget, jeg har lavet også printet.
Den er der. Og så kommer den her. Og sådan en lille... sådan en lille kort her også. Og man kan skrive bagpå. Og så kommer den der. Det er også sådan en dobbelt et for. Jeg har klippet ud der, så sat båndet ind under. Sådan. Det kan man også skrive bagpå. Nu sætter det der i den lomme. Og så her, den har jeg vist. Så vipper man op her. Så er det et tag her. Det der, det er også de der klokker, jeg sådan har klippet ud. Det ligner lige sådan en, sådan en til alt, og så, hvad er det? Sådan en kop, mit her til alt os. Eller en lysestal, eller hvad man vil gøre det ved. Så er det den her lille postkort her, så er det et dansk postkort, eller frimærke her. De der julemærker, det er fra, står den 1965 er det fra. Det kan man også skrive bagpå. Så her. Så er det det her bagpå. Det her. Det er også. Og så er det lige sat sådan lidt pynt her på. Det er sådan en, jeg har klippet rundt. Og en lille klokke på det der. Og en gren. Grængren. Den sidder der. Sådan. En pokal, eller hvad hedder det, sådan en. Jeg kan ikke huske, hvad det her. Så her er den lille pige med svovlstikkerne. Eller pigen med svovlstikkerne. Så står der lidt af eventyret her. Og det er så sat på med sådan en klips her. Sådan der. Så er det et billede af pigen med svovlstikkerne. Det kan man også skrive bagpå. Og den sidder her i. Det her, det her. Og der har jeg også sat noget gage bagpå. Sådan. Og her er der også noget af det her med klokkerne på. Jeg har sat den i her, så er det her en, man kan skrive på. Og så man kan tage den ud sådan her. Og skrive her. Og der. Og så den kommer her i. Så, sådan blev min lille folder. Og så er der også den her. Der er også et tag her, og så er der sådan en lang del her, hvor jeg har klippet rundt. Klippet de her ud, og så har jeg sat ekstra ind. Sådan. Og det her, det er også et tag. Klippet der. Så det var sådan, det blev ind der. Sådan. Og sådan, sådan en lille julefolder til at have gavekort og sådan noget i. Så den blev sådan.